Hej og velkommen til Gøgger Live. Super dejligt at se med derude. I kan glæde jer, fordi vi har i dag besøg af Stine Heinmann, som vi i samarbejde med Canon har fornøjelsen af har inviteret herind. Det glæder vi os rigtig meget til, og det kan I også gøre derude. Stine er Canon ambassadør og har været en gavet fotograf i mere end 30 år. Og har været hele turen igennem fra analog kamera, fra den gang, hvor man skød med et 35 mm kamera, hvis det var noget, der gik stærkt, så gik man op på noget mellemformat og tekniske optagelser og arkitektur, så var det storformat helt op til 8-10-tommen, hvis ikke jeg husker galt. Så har du arbejdet i New York sammen med nogle rigtig kendte fotografer, blandt andet Annie Leibovitz og Amin Penn. Ja. Det skal vi også høre lidt om, det glæder jeg mig til at høre om. Og vi skal i det hele taget høre om din rejse igennem de 30 år som fotograf, og de ting, du har været stillet over for undervejs. Og det kan I godt lade jer til derude. I skal huske at stille spørgsmål undervejs. I kan køre både på YouTube og Facebook, kan I stille spørgsmål. Den prøver vi at besvare undervejs. Hvis der er nogle meget lange, komplekse nogen, så tager vi dem lidt senere. Men I kan lade jer. Og Stine, hvis man skulle koble nogle elementer til dine billeder, så vil jeg sige, så er det jo meget noget omkring blomster og grøntsager. Og grøntsager, det er ikke fordi, du står hele dagen og fotograferer kogebøger. Det gør du vist også. Det har jeg også gjort, ja. Men grøntsagerne indgik i det ret ikonisk billede, som du skød på et tidspunkt. Vi skal næsten have det op på skærmen, tror jeg, fordi så siger det næsten det hele. En sko bygget af, er det porre? Det er et bund porre. Ja. Ja, det er måske ikke engang et helt bundt. Måske det er et halvt bundt. Yes. Og den her sko, den betyder rigtig meget for mig og for min karriere faktisk. Altså, den har forfulgt mig. Jeg siger forfulgt. Den har fulgt mig og forfulgt mig i alle årene. Men den har også banet vejen for hvem jeg er og hvilke kunder jeg har fået på min vej og givet mig indgang til blandt andet Irving Penn og Annie Leibovitz og Richard Avedon, fordi jeg lavede en portfolie, da jeg tog derover, hvor den indgik, og de faldt pladask for den, amerikanerne og fotograferne derover. Men jeg byggede den til min svendeprøve i 92, bundet omkring en stilethæl, faktisk en stilethæl i størrelse 46, som man kan få ned på Istegade, en transvestitsko. Ja. Ja. Så det var lidt nemmere at så der er større flader at arbejde på, ikke? Stærk. Og det var den første sko, jeg lavede, og så så tog jeg den med til New York, og så lukkede den dør op for mig. Ja. Den kom i Vogue, og jeg lavede en sko til Hillary Clinton også. Sådan. Som jeg tror er med, er den er med også. Ja, prøv at tage nogle af, du har faktisk lavet sådan en. Jeg har lavet mange forskellige sko. Ja. Vi har tre med i dag. Ja. Den næste sko, det er den, jeg byggede til Hillary Clinton. Og den var ligesom sådan et logo for en brystkræft-event, som er i oktober måned hvert år i USA. Eller som er worldwide brystkræft-måned. Ja. Ja. Så hvordan startede det, at du siger det i forbindelse med din afgangsopgave på fotografskolen? Jamen, dengang, og jeg ved ikke, hvordan det er nu, men der skulle man lave fire frie opgaver. Og seks individuelle opgaver. Og denne her sko, den blev bygget til det, der hedder stilleben, altså still life, en still life optagelse. Og jeg så den i et modemagasin, tror jeg, hvor det var en kendt skodesigner, der hedder Manola Blahnik, der havde tegnet den som akvarel ud af et bund porre. Meget, meget smuk akvareltegning. Og så tænkte jeg, den skal jeg prøve at lave in real life. Ja. Og sådan opstod det. Okay. Ja. Men havde du nogle færdigheder omkring at arbejde med blomster? Intet. Men jeg elsker naturen, og jeg blomster og farver og dufte og lyset i naturen. Og, altså det er jeg meget inspireret af. Ja. Så det har hele tiden ligget i mit mine fire frie svendeprøver, det var også ude i naturen med en model, som jeg tog med rundt i Danmark, blandt andet på Råbjerg Mile, hvor jeg stillede hende i sand, sådan noget
november sand, der fyr, og så tog jeg hende med til Politigården og i en svømmehal, hvor jeg fotograferede hende op fra en sinar band på bundet ud på vippen, hvor jeg lå ud over. Og fægtede med kassetten. Så jeg har altid været meget optaget af farver og natur og overflader og struktur. Og... Ja. Så det ligger meget i... Og vi vil også se, at det går også meget igennem med nogle af de billeder, vi skal se i dag. Ja. Skal vi tage lidt videre og kigge på nogle af de andre, for der er flere blomster? Det her, Ja, og en anden. Det er jo mad. Det er jo råvarer. Ja. Jeg kan godt lide det der med at lege med råvarerne i deres helt rene, du ved, uden at de er tilberedte. Ja. Byggeting. Jeg kan godt lide at bygge ting med både blomster og bær og madvarer, råvarer. Og det her en bestilt opgave, eller nej, er det en det her, inspiration? Det her og det næste er frie opgaver. Ja. Men der kom rigtig mange opgaver på den her sko. Altså skoen har ligesom... Jeg er Stin Heilmann med de her grøntsagssko, botaniske sko, blomstersko. Så jeg vil sige, jeg har fået, da jeg kom hjem fra New York efter 3 år derovre, så kom jeg hjem og fortalte om min tid derovre, fordi jeg kom ind hos min store, ikoniske drømmefotografer, Annie Leibovitz, som den første. Mm. Hun var kvinde, jeg synes, hun var mega sej. Ja. Og mit mål var bare at komme ind hos hende. Ja. Altså, det kostede, hvad det ville. Mm. Så jeg... sparede penge. Nu springer jeg enormt meget i det. Annie Leibovitz. Jeg sprang, jeg var fokuseret på at komme ind hos hende og tjente en masse penge til at kunne være der, fordi jeg vidste godt, det ville tage tid. Viste sig, altså jeg havde nok penge til at være der i 3 måneder. Det er jo sindssygt dyrt at bo i New York. Ja. Jeg nåede heldigvis at komme ind, sådan lige inden, at pengene løb op. Ja. Hvordan bakker du døren op til hende? Altså, det var ved at lave... Jeg lavede de der 10 små portfolie mapper, billedmapper, der i 90'erne. Der var det meget sådan moderne at få kunder og kundemøder via sin mappe. Ja. Der var det ikke det digitale og hjemmesiden, det var mapperne, de fysiske billedmapper. Mm. Og dem sendte jeg over. Jeg sendte en billedportfoliemappe over til hende i forvejen. Ja. Og fik den bundet ind hos en bogbinder, og så fint. Og så havde jeg ligesom et ærne hos hende, og den skulle jeg jo hente igen. Ja, selvfølgelig. Ja. Og så kimede jeg hende ned i måneder. Ja. Og til sidst så fik jeg en prøveperiode som 10. assistent. Okay. Ja. Hold da op. 10. assistent. 10. assistent. Ja. Hvor jeg skulle løbe på laboratoriet og hente kaffe og putte filmruller i hasselbladen. Ja, ja. Mm. Okay. Så det blev du færdig til? Det, ja, det var der nok i forvejen. Skide god til. Ja, ja. Det kan jeg i søvn stadigvæk, tror jeg. Ja, ja. Mm. Men du kom alligevel tæt på hende. Du var der i hvert fald. Jeg ved ikke, om jeg kom tæt på hende. Jeg var som 10. assistent, er man så den, der står i yderledet. Ja. Men, og jeg havde, jeg har de sjoveste fortællinger med det, men vi har ikke så meget tid. Nej, det kan vi nok ikke nå. Men virkelig nogle sindssyge, fordi hun er en speciel kvinde. Ja. Og jeg havde det ikke så godt med at arbejde for hende, faktisk. Okay. Fordi jeg kom jo derover som færdigudlært fotograf, og var, du ved... Jeg ville gerne tales pænt til, og have noget respekt omkring det, jeg kunne. Og jeg blev dybt chokeret over hendes måde og hendes attitude over for hendes assistenter, men faktisk også over for hendes kunder. Okay. Det er godt, det er på dansk, det her interview. Så jeg sagde op. Ja. Okay. Jeg sagde op hos Annie Leibovitz. Det synes jeg er lidt sejt. Ja, det er okay. Ja, det gad jeg ikke at finde mig i. Nej. Ja. Men på den anden side ser det også godt ud på serviet, at du kan skrive, det var det, der lukkede op for Avedon og Penn og de andre. Ja. Det var klart, at der så stod hun på mit på mit CV. Ja. Ja. Selvom jeg kun var der i 3 måneder. Ja. Mm. Ja. Men super frisk at tage over og sparke døren ind. Ja, for satan. Alt kan lade sig gøre. Jamen, det kan det jo. Det skal man huske på, også til de unge. Ja. Ja. Godt. Skal vi kigge lidt videre på... Mm. Vi er stadigvæk i... I mit... Det der, det er tyvt stjålet for Penn. Ja. Hvis der er Penn... Inspiration. Ja. Det hedder inspiration. Ja. Men ham var jeg hos i 1½ år.
i New York. Ja. Og han er mit helt store forbillede, og ham jeg har lært allermest af, samtidig med min dejlige lærermester Thorsten Grå. Hvis man kender hans bøger, og blandt andet Passage, hans store, meget, meget smukke samling, så kan man se, at der er et billede, der ligner mit, eller, ja, eller omvendt. Ja. Ja. Men det er også en legeopgave. Altså mange af nogle af de ting, vi ser her, det er ting, jeg laver, når jeg skal... Altså, min frie, kreative, legende elementer. Altså, ja, hvor jeg har brug for det der rum til at lave noget nyt, og ja, larme, ja, og kreere. Og det er rabarber, som er frosset ned i sin Tupperware, og så suget ud, og så... Yes. Skudt i en fart. Skudt i en fart, ikke? Ja. Og tør op. Ja. Og vi... Hvor gammelt er det billede her? Det er skudt på film, eller? Gammelt. Ja. Det er skudt på film. Ja. Ja. Det er skudt på Sinar. Sådan. Ja. 4-5 tommer. Ja. Fantastisk. Ja. Lad os køre videre i blomsterverdenen. De næste to her, det er en opgave, som jeg lavede for et reklamebureau. Det, jeg vil sige, med da jeg kom hjem fra New York, der var jeg jo meget. Stine Heilmann kommer hjem, hun har bygget de her sko, hun har været hos Penn og Anne Leibovitz, og så jeg fik mange opgaver i reklamebranchen i 90'erne, som, ja, havde med mit botanik at gøre. Ja. Og det synes jeg var sindssygt sjovt, fordi jeg var den eneste, altså jeg var en af de eneste kvindelige reklamefotografer, som eksisterede og havde en ret god forretning, ved at våge at påstå i 90'erne. Ja. Som reklame. Jeg var jo decideret reklamefotograf, ja, og lavede store kampagner og kataloger og ja, altså fint. Og alt det sker, når du kommer hjem fra New York? Det er lige, da jeg kommer hjem fra New York, der starter jeg selvstændig i 96, tror jeg, og får eget studie. Jeg overtager Dick Niels gamle studie, ja, inde i Rosenborggade, eller Sankt Gertrudstræde. Ja. Og der byggede jeg alle de her ting til kampagner og... Copenhagen Cooking og Wonderful Copenhagen, og jeg kan ikke huske præcis, hvad det er til det her, fordi det her, nå, det er også i 90'erne engang. Ja. Ja. Men har du fået frie tøjler der, og så bruger din, skal vi sige, din sti, eller jeg hvis tror, meget af det, jeg lavede dengang også, og måske især har fulgt med mig, det er, at jeg bliver... Hvis jeg bliver booket til noget, som skal skabes inden for reklameverdenen, så var jeg meget med tidligt i processen, sådan så vi udviklede tingene sammen, ja, hvad der kunne lade sig gøre. Og det synes jeg jo er en kæmpe gave, ja, altså, at, ja, man ikke får et fuldstændig hårdt optegnet layout. Ja. Sådan her skal du lave det. Ja. Men det, at jeg har min kreative side med mig i forhold til det her med at kunne at arbejde med de her... elementer, gør, at AD'eren tager mig med tidligt i processen. Ja. Og det er jo en gave. Ja. Kæmpe gave. Ja. Og har været virkelig sjovt. Ja. Fedt. Lad os rulle videre. Der er flere fine ting med blomster. Ja, det er fra Arla. Ja. Mælk. Yes. Og det er de to næste også. Og det er på det tidspunkt, hvor Photoshop kommer ind. Ja. Fordi det har vi vist lavet i to optagelser, hvor vi har sat mælken sammen med sugerøret og botanikken. Ja. Så det er sådan den der samme kopiering, ja, i Photoshop. Så det er ved at være den tid der. Ja, hvor man kunne de der ting i stedet, ja, for multieksponering, ja, og hvor man ellers går. Ja, og... det, jeg siger med, at Irving Penn har inspireret mig så meget, det er, altså det følger mig både på, når jeg skyder med dagslys og flash, fordi jeg har kun én lyskilde på de her ting. Så der kommer, du ved, jeg arbejder med en opspejling og én lampe, hvis jeg lægger lys på. Ja. Og det samme gør jeg, når jeg skyder dagslysbilleder. Ja. Både still life og portrætter. Som også var kendetegnende for den måde, at vi kendte. Som i den grad var
kendetegnet for, hvordan han skød sine portrætter. Altså, han lavede jo gerne portrætter op i hans køkken, i hans atelier, fordi der var det smukkeste nordlys. Og så ryddede vi køkkenet, og så var der en taburet til ham i tre størrelser. Så som tredje assistent, hvilket jeg var i starten, der var jeg tredje assistent, så der var jeg virkelig tæt på ham. Så lige ind med stolen, der lige passede til den højde, hans kamera skulle være, Hasselbladet. Og så satte man lige taburetten under ham. Han var, da jeg arbejdede for ham, der var han 82. Hold on. Så ældre, smuk, skøn mand. Med ikoniske billeder. Fuldstændig, og simple. Altså meget, meget enkel lyssætning, enkel instruktion, stille og rolige sessions, men også meget intense sessions. Modellerne, de besvimede nogle gange, når han fotograferede dem, fordi han simpelthen fik dem til at sidde på de mest mystiske måder. Var det, hvornår kom du ud til Wim Pen? Var det efter? Det var, han var den sidste. Han var den sidste, ja. Annie var den første, og så var jeg hos Avedon i mørkkammeret på sådan noget natholdsskift, hvor vi, hvor vi kom klokken 6 om aftenen, så havde han lavet hans store kampagner for Hugo Boss og de store Armani. Og så kom han hjem, og det var alt sammen skudt på 8-10 tommer. Så det var hjem med kæmpe, kæmpe kassetter. Og så stod vi tre mand høj og tog imod filmkassetterne, og så gik vi i mørket i hans townhouse. Upper East eller West Side, der havde han bygget et mørkkammer nede i hans eget hus. Og så stod vi tre mand høj i hvide kitler og med net på og handsker og mundbind, apropos mundbind. Og så stod vi dernede hele natten og fremkaldt og lavede kontaktark til ham. Og om morgenen, når han stod op, han lignede jo Einstein, hvis man kan huske ham, altså med det der store hvide hår. Så kom man ned i hans morgenkåb, og så sagde vi, good morning, Mr. Avedon. Og så stod vi og præsenterede kontaktgangene. Ej, det må være sjovt, men nok også lidt hårdt i længden. Hårdt, men sindssygt lærerigt. Altså. Det, der var bare disciplin, ikke? Fantastisk. Ja. Godt, lad os køre videre. Fik vi den, den fik vi også. Den det var også en del af Arla. Arla-kampagnen, der var også både blomster og grøntsager og mennesker med. Jeg kan se, der er et spørgsmål, eller hvad? Lad os tage et spørgsmål. Ja. Ja, tak. Der bliver spurgt ind til, hvordan det fysiske sæt så ud til Arla-billedet. Det er bare hvid baggrund, og det er har været en plexiglasplade eller en hvid pap, og så en lampe, men det var på et stort studie. Men du ved, en lille bitte hvid, rund opsætning. Og så og så en masse mælk. Og så en masse mælk. Det var faktisk mælk. En masse mælk. Ja. Der stank af sur mælk efter sådan en dag. Jeg kan tydeligt huske det faktisk. Ja. Men sjovt at lave. Men meget simpelt. Simpel lille still life opsætning, som man kan lave hjemme i sit eget køkken, hvis man vil eksperimentere med det. Ja. Altid også. Nu nævnte du Photoshop. Hvordan har din tilgang været til det? Elsker du at sidde og lave Photoshop med dine billeder? Overhovedet ikke. Nej? Okay. Jeg er simpelthen ikke færm til det. Så jeg har allieret mig med min dejlige, dejlige billedbehandler Per Rasmussen, som jeg godt vil nævne. Og vi kender hinanden så godt, så han ved, hvordan jeg kan lide tingene. Og han hjælper mig. Og det er selvfølgelig en fin balancegang, fordi jeg er jo en gamle skole fra før billedbehandlingen. Men det gengæld vil du så vide, hvad du vil have. Jeg ved, hvad jeg vil have, og jeg er også dygtig til at lave optagelsen så tæt på det, jeg vil have som muligt. Ja. Fordi man er fra den gamle skole. Ja. Så jeg springer ikke over, hvor gæder laves. Nej. Og siger, at det tager vi i Photoshop. Ja, okay. Det siger jeg nok nogle gange, men men ikke så tit. Nej. Godt, lad os køre videre. Der er flere flotte billeder med blomster som inspirationskilde. Ja. Det er alt sammen til Wonderful Copenhagen. Ikke lige det der, men det forrige. Ja. Det er Frida Kahlo inspireret. Ja. Er der nok mange, der kan se.
Men det er til Wonderful Copenhagen. De har havde og har måske har stadigvæk en stor food festival i København, som hedder Copenhagen Cooking. Og der lavede jeg billeder til dem mange år i træk. Ja. Og der opstod det her botaniske madunivers. Det var ligesom deres, altså som logo og plakater til hele byen. Der opstod det der, hvor jeg bygger på modeller. På modeller. Ja. Ja. Og det er det, du gør. Der er ikke noget Photoshop? Der er ikke noget Photoshop. Alt er lavet i et... Men jeg vil lige sige, at jeg laver det jo sammen med et lille hold af skønne mennesker. Ja. Sille Grut og Søren Hedegaard, min dejlige make-up-artist. Og vi kan godt lide... Annette von Einem arbejder jeg også med. Der kommer billeder med hende senere. Mm. Men jeg kan godt lide det der med, at vi er et godt team. Ja. Og så har vi bare store borde med smukke råvarer, og så går vi i gang med at lege og bygge. Ja. Ja. Så modellen er egentlig Gine. Altså hun er ligesom... Hun er ligesom bare... Skabelor, eller... Hende, eller ham, man bygger op på. Ja. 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 Og skal være tålmodig. Ja. Og det tager lige lidt tid. Sindssygt tålmodig. Ja. Jeg tror, der er et par flere. Mm. Ja, der var den der også. Ja. Også fra samme... Det er ikke. Det er et billede, jeg har lavet med Annette von Einem. Ja. Og hun står faktisk op. Man tror, hun ligger ned, men hun står op. Så vi har simpelthen bare bygget sådan en helt tørrehjelm omkring hende. Okay. Ja. Vi lavede en hel serie med forskellige billeder. Det næste er også Annette von Einem og jeg... Pizzahatten, kalder vi det. Ja. Og det bruger jeg faktisk også til Canons, min ambassadørskab lige nu. Ja. Og umiskendeligt kan du jo din teknik og din lyssætning. Det er én lampe. Én lampe? Én smuk lampe. Ja. Jeg kan ikke holde ud at arbejde med mere, selvom jeg er udlært med 30 lamper omkring mig, og penspots og... dobbelteksponeringer og flyvende ting, der skal komme ind for højre. Ja. Og filtre. Og det var jo det, der var moderne dengang, hvor jeg blev udlært. Ja. Men, så jeg kan min teknik, men jeg har skrællet alt. Altså alle de 26 lamper væk og bruger kun én lyskilde. Ja. Hvad er det for en lyskilde, kan du ikke? Jamen, jeg kan godt lide hårdt lys. Det, jeg kan også godt lide blødt lys, men jeg kan også godt lide hårdt lys. Ja. Og det her, det er en stor, jeg tror, det er sådan en rondo. Ja. Altså sådan en lidt dyb papir? Ja, lidt dyb, ja. Ja. Og så noget opspejling. Og så handler det jo meget om, hvor man sætter den i forhold til, hvor man kan lide skyggen, og hvor sådan kæbepartiet og... Og fordi der er både noget øjnene ikke lukker for meget ned. Ja, for der er både noget ansigt, du skal sørge for at belyse rigtigt, og så er der jo hele den flotte opsætning. Ja, men jeg har simpelthen en sølv eller en flamingo over på den ene side, og så en lyskilde. Ja. Ja. Og så går jeg meget op i, at opspejlingen... Ja, at det er også et vigtigt element. Er helt det rigtige sted. Ja. Og det er jo også den, jeg bruger på mine portrætter, når jeg skyder dagslysportrætter. Så er det eneste, jeg har med ude, det er den der opspejling. Ja. Men det kan vi snakke om, når vi kommer til portrætterne. Ja. Fordi det er jo fedt at vide, at man kan lave et fedt portræt bare med et stykke hvidt sejl eller en sølvplade. Vi bygger selv ikke så meget flasherne, ikke, men det er okay så. Ja. Yes. Ja. De her, det er en lille serie. Vi viser to af dem. Også jeg har lavet med i samarbejde med Annette von Einem. Mm. Og det er sådan nogle vinter-is-ikoniske billeder, hvor vi også er i lejende humør. Ja. Store, fede liljer og... Som er noget, du har lavet til mappen, eller... Til mappen, kan du sige. Ja. Julekort. Indimellem. Jeg tror, vi lavede det der på et tidspunkt, hvor både Annette og jeg havde ikke så meget i kalenderen. Og så er der ingen af os, der kan finde ud af at sidde stille. Og så ved vi, så skal vi lige markere os, og skal vi larme lidt. Ja. Både på de sociale medier og... Du ved, bare lægge nye billeder. Altså, have nye billeder. Ja. Ja. Og holde os i gang. Skabe noget. Ja. Ja.
Der har været mange billeder på lys baggrund, men der kommer også en på sort. Ja. Ja. Det er også igen med von Einem, og det er min dejlige venindes datter, Tibi. Mm. Så jeg misbruger lidt min datters veninder og min veninders døtre. Ja. Og det er også et botanisk Og hvordan starter sådan et billede? Har du et eller andet moodboards, eller noget inspiration, du har set? Det er noget den retning? Ja, eller? Vi har sendt en masse inspirationsbilleder til hinanden undervejs. Ja. Og så ved vi sådan lidt, hvilke univers og toner vi vil arbejde i. Ja. Og så skaffer Annette de her, bliver med det her, så skaffer hun de her blomster, og så siger jeg, nej, nu skal vi sgu ind i noget lidt mere dybt og sort og mørkt. Ja. Og så udvikler det sig. Ja. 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 Der er et spørgsmål, kan jeg se? Ja, tak. Der bliver spurgt til, når du kun bruger én lampe, om der så bliver lavet ekstra Photoshop i forhold til hudtoner osv.? Ikke nødvendigvis. Nej, altså jeg vil sige, det er ikke sådan så, at jeg bruger Photoshop til så at lave billedet, tegne billedet op, eller belysningen op, eller noget. Altså det kan være, der bliver lavet noget hud, men sådan for lysmæssigt, for at gøre billedet smukkere i Photoshop, altså lysmæssigt, det bruger jeg ikke. Super. Ja. Tiden løber, og jeg tror, vi skal videre. Vi har set mange kvinder, men vi skal også have nogle... Også til Wonderful Copenhagen og Copenhagen Cooking Food Festivalen. Ja. Der skulle han have nogle majskolber og noget sager, blåbær og rabarber i hånden. Han er krigeren, ikke? Ja, ja. Ja, der er sådan nogle indianer over det. Yes. Og det her, det er til haveselskabet og en stor blomsterfestival. Nej, det var ikke blomsterfestival. Det her, det er til haveselskabet. Ja. Hvor jeg dekorerede på en havearkitekt. Så indimellem, så bruger vi også kendte mennesker, eller mennesker, som arbejder med blomster eller haver, til at lege, altså som modeller. Ja. Til at skabe et hendes univers og en historie omkring det, hun kan lide. Ja. Det her, det er også til Copenhagen Cooking, eller hvad? Ja. Hvor vi havde ham ude i, det var en skide sjov opgave, også i kold december, oktober-november, hav, hvor han står med waders på forneden, og for ikke at blive for kold, og så ud i havet, og så går han langsomt ind mod mig. Jeg står inde på stranden. Ja, I tør vejr. Ja. Og hvad sker der med himlen bagved? Var du bare heldig med en... Jeg var heldig med himlen, men jeg vil sige, her har vi lagt en himmel ind. En ekstra himmel ind, og så den tegnet godt op. Ja. Super fedt. Ja. Dramatisk. Det er meget fedt. Og det har jeg udstillet en del gange, og har også solgt en del værker af til restauranter rundt omkring i byen, som har det hængende i stort. Ja. Sådan. Mm. Det her, det var også til Copenhagen Cooking, og det er et billede, der er lavet med Geraniums chef-kok Rasmus, nu har jeg glemt, hvad han hedder, og vi står ude i skoven, og jeg har fået bygget et stillads, som jeg ligger op på, ligesom da jeg lavede det her svendeprøvebillede, hvor jeg bandt mit kamera fast. Og skyder lige ned. Ja. Og hun ligger i skovbunden på det her tidspunkt på året, hvor der simpelthen er skovsyre og ramsløg, og alt er spiseligt omkring hende. Fantastisk. Og det kan man se på det næste billede. Så det er, altså, det er et billede, der er lavet fuldstændig autentisk. Det eneste, vi har gjort, det er, at vi har lagt nogle blokke af tørre is, som så ligger og ryger. Og giver den der, hvide røg. Ja. Og så har I lige brugt 10 minutter på at finde det sted der? Det var jeg ude og scoute på forhånd. Ja. Ja. Og det var lige ved siden af min børns børnehave, så der var børn all over hende. Okay. Og synes, det var så spændende, at der lå en halvnøgen pige. Ikke? Yes. Spændende. Ja, det var også så hyggeligt. Jeg elsker at lave sådan nogle optagelser, fordi vi står altså ude i en skov. Og jeg var sikker på, at det var inde i studiet. Og du havde fuldstændig autentisk ude i skoven. Ja. Sådan. Og billedet, som vi også har brugt til invitationen i den her snak. Ja.
Jeg synes, det er smukke farver. Rigtig flot. Det er også et gammelt billede. Jeg tror faktisk, det er skudt på film. Ja. Ikke på Leica, som hun holder, men på Canon selvfølgelig. På Canon, ja. Ja. Og igen, en lampe, en meget hård lampe. Jeg tror, den er helt rå, bare med én skærm. Ja. Du ved, en, bare en almindelig dyb. Ja, reflektor. Reflektorskærm. Ja. Ja. Den skal bare placeres fuldstændig korrekt, og jeg har jo ikke nogen opblidning på i, over i venstre side, fordi jeg kunne godt lide det der meget sorte, dramatiske. Mm. Og sådan et billede opstår egentlig ved, at hun går ind foran kamera, og så begynder vi at vikle og gøre inden på sættet. Mm. Så er der ikke noget med noget layout, du har... Overhovedet ikke. Det der, det er skabt... fri leg, ja. Netop hvor jeg er ude og finde en masse rekvisitter, og det er også tit mig selv, der går ud og gør det. Handsker fra en vintage butik og ruller stof, og så ligger tingene på bordet, og så opstår det. Så skabes det, ja. Ja. Super stærkt. Og Leica er sikkert glade. Og Leica er sikkert glade, ja. Der kommer lige et spørgsmål. Et spørgsmål mere. Ja, tak. Der bliver spurgt, hvordan du har klaret dig gennem de dårlige tider og mellem de store opgaver, om du har lagt en buffer ind, eller hvordan du har klaret dig. Det er et godt spørgsmål. Det kommer vi faktisk lidt ind på senere i flowet, så hvis seeren derude lige lænder sig tilbage, så vender vi ind med den der ting omkring, hvad der er sket. Det er et godt undervejs. Spørgsmål. Ja. Ja. Og det kommer ikke af sig selv, i hvert fald. Nej, tingene. Nej. Det gør det ikke. Lad os køre videre over i, og det er egentlig starten på det lidt, det her, det er portrætter, ja. Som du også arbejder rigtig meget med. Mm-hmm. Og ja, det her, der har vi Søren Rasted. Ja. Og det er en lang, lidt længerevarende samarbejde, jeg lavede sammen med Charlene Skovgaard for Mandela Bangles, de her meget smukke sølv. Og K-armbånd, man kan købe til fordel for Mandela. Mm. Hvor vi fotograferede en lang, lang stribe kendte mennesker, som bar armbåndet, og så lavede vi de her portrætter. Ja. Og det er skudt i nordvendt dagslys. Mm. Nu har jeg nævnt det nordvendte dagslys nogle gange. Ja. Fordi det er min favorit lyskilde. Altså, hvis jeg kommer ud på location i en virksomhed, så leder jeg altså altid efter det allermest triste kontor, hvor der er nordvendt dagslys, og så rydder jeg det. Fordi at har du nordvendt lys, så har du stationært, smukt, køligt lys. Ja. Og det er det, jeg Og så bruger du en sort baggrund til at lukke ned bagved? Eller så havde jeg bare en sort baggrund til at lukke ned, og så har jeg vendt hele sættet ud mod en havedør. Ja. Så vi sidder lige foran en havedør. Måske står jeg faktisk ude på gårdspladsen og skyder ind mod ham. Ja. Ja, og så en sort baggrund bagved. Ja. Så det er et ekstremt lille setup. Ja. Meget, meget enkelt. Det fungerer rigtig godt. Ja. Og I kan se, altså sølvarmbåndet og så videre, alt står smukt. Fuldstændig. Ja. Så der er ikke noget stort. Nej. Fik om det ikke i det. Nej. Rigtig fint. Andre portrætter? Ja, det er min dejlige veninde, Dorte Høgh, som er manuskriptforfatterinde, som jeg har lavet en strip pressebilleder af til hendes serie, Når støvet har lagt sig, som faktisk udkom lige da coronaen startede. Ja. Men der skød vi ud på det sæt, som de havde filmet åbningsscenen i, og der har jeg en lampe på. Der er der en lampe på, fordi det var meget, meget, meget mørkt, og der var ikke noget dagslys. Ja. Og helt op ad baggrunden? Helt op ad baggrunden. Jeg elsker at finde baggrunden med patina, altså med en eller anden form for struktur og stoflighed. Ja. Og gøre det rigtig meget med mine portrætter. Altså for folk, jeg fotograferer med udendørs, finder vægge, mure, træoverflader, farvede toner, sorte koksgrå. Jeg har lige lavet en stor kampagne for Berlingske Media, hvor vi skød på Christianshavn, hvor vi fandt, jeg var ude og scoute i forvejen og fandt de smukkeste mure væk, der er så flot derude. Ja. I stedet for at man går ind på et studie og
og du ved, skyder op af en papirrulle, ja, eller ja. No offense for alle de papirruller, I ser og skygger. Men det jeg er ved at være lidt, nej, det gør jeg måske ikke, men jeg er ved at være lidt træt af de der døde toner. Altså, jeg kan godt lide dybden, man får, og den der historie. Ja. Men du vender også tilbage til de sorte baggrunde, der er et par eksempler på her. Jeg kan godt lide sort baggrund, og jeg kan godt lide hvid baggrund. Ja. Det her, det er også i dagslys. Ja. En dejlig kvinde, som kom og desværre var syg af cancer, men godt ville fotograferes. Hun kom med peruk på og endte med at tage den af, og vi endte jo bare med at lave de smukkeste billeder af hende. Jeg har faktisk mange kvinder, der kommer, som er syge af den lortsygdom, som godt vil portrættere sig mig, og det tager jeg som en kæmpe, hvad skal man sige, anerkendelse og udfordring og fyldt med respekt for de kvinder, der kommer og vil fotografere, selvom de er møgsyge. Det igen, det er ude ved Ordrupgård, og det er sådan et lille hemmeligt sted, nu har jeg så nævnt det. Men du ved, jeg kan godt lide at finde små hemmelige baggrunde, som ingen andre bruger. Og så det er også lukket i øjeblikket, ikke? Er det er fuldstændig pivlukket, men så sniger jeg mig ind over af. Og det er nu vi over i sådan lidt mere erhvervs... Det er sådan corporate portræt, faktisk. Det er et erhvervsportræt, Og det er bare et sideskud, jeg tager. Og tit er det jo sideskuden, jeg ender med også at sende til mine kunder, som de kommer til at holde sindssygt meget af. Bare et sideskud mere, vi måske lige kan med. Dejligt, Margrethe Vestager. Der er et spørgsmål. Ja. Kan jeg se? Ja, tak. Der spørger, om du vil, bliver spurgt, om du vil sige noget om placeringen af flashrefleksen i øjnene på de personer, du skyder. Jamen, det er ikke så meget flash, vi har haft. Lige på Dorte Hø, men ellers har det været dagslys på de portrætter. Men hvis der er et shine i øjnene på dagslysportrætterne, så er det fordi, jeg bruger sådan en sunbouncer i sølv nedefra eller fra siden, men oftest nedefra, som lige giver et pift i øjnene, så de kommer frem. Den er guld værd. Den har jeg med mig overalt, min sunbouncer. Jeg har slidt mange af dem op. Ja. Og hvis man ikke har råd til en sunbouncer, for den er godt nok dyr, så må holder man... Også længe. Hva? Den holder også længe. Den holder længe. Så må man købe nogle små af de runde pop-up, ikke? Jo. Som er lidt billigere. Ja. Til portrætter, så er den ikke så stor, og så... Eller dengang jeg ikke havde råd til det der udstyr, så købte jeg en flamingo. Styrbord, flamingoplade, og så putter jeg sølvpapir rundt om. Ja. Det er jo samme, mere eller mindre samme. Samme effekt, så den kan man også lege med. Ja. Yes. Mm-hmm. Et portræt mere, også i... Det er også et erhvervsportræt. Ja. En hardcore Hellebro kommunikation, bro kommunikation kvinde, der har 30 mennesker under sig. Jeg er jo dybt inspireret af alle de her iværksætterkvinder, som banker derud af, og er ved at lave en bog om iværksætteri, kvindelige iværksættere også. Hende, det er også et sideskud. Jeg bad hende om lige, eller hun skulle lige, ret på sandalen. Ja. Og så skyder jeg hende undervejs, mens vi taler sammen, og så er det et af dem, hun vælger som pressebillede. Sammen med de helt almindelige, klassiske, officielle også. Ikke? Men jeg synes, det er rigtig, rigtig fedt at skyde, selvom man tager et break undervejs i en session. Ja. Når de mindst ser det og forventer det, ikke? Jo. Ja. Altid. På et tidspunkt falder der nærmest en turban ned, eller en appelsin ned i turbanen, hedder det. Mm-hmm. Fordi du bliver involveret i noget omkring Dansk Industri, som afholder en konference, hvor der skal laves nogle billeder, og kommer til at arbejde med temaer omkring det? Det gør jeg nemlig. Ja. Ja, jeg vinder. Det er et stort pitch, faktisk, Dansk Industri sender ud. Pitch betyder, at man er med i en konkurrence om at vinde den her store opgave. Og vi skal lave en udstilling til Women Deliver 2016. En konference, som har fokus på kvinder og unge piger i tredje verdens lande. Ja, som du afholdt her i København. Vi var værter. Ja. Den vinder jeg,
Mm-hmm. Jeg sender et kæmpe oplæg til dem og bruger en uge på at lave det. Samler billedmateriale ind og referencer og anbefalinger osv. Og så vinder jeg det her store job, og det er 8 ugers, faktisk alt i alt er det et års arbejde, men 8 ugers rejse ude i tredje verdens lande. Ja. Så vi havde 41 flyvninger og besøgt 8 af verdens fattigste lande, hvor jeg dokumenterede kvindehistorier og mikrovirksomheder, altså kvinders små mikrovirksomheder, hvordan de får mere vækst og bliver mere og mere selvstændige og kan forsørge deres familie. Så du bliver trukket ud af det tjekkede reklame fuldstændig ud. Verden. Jeg vil lige sige, at jeg har så lige født tvillinger 2 år inden, og på det tidspunkt, apropos det spørgsmål til, at hvad gør man, når der ikke er noget at lave? Ja. Jeg fødte tvillinger i finanskrisen, så jeg kom tilbage, og der var absolut ingenting at lave. Så jeg var lige ved at lukke min forretning i 2008-9 stykker. Og jeg søgte ind på jordemoderstudiet, fordi jeg ville noget helt andet. Og så ringer telefonen en dag, og så starter forretningen stille og roligt igen. Ja. På det tidspunkt fotograferer jeg rigtig meget for alle bladene, magasinerne, Alder og Egmont osv. Ja. Og det lever jeg nok af et års tid, indtil jeg så får det her opkald, og så, ændrer min forretning, ny drejning. Ja. Ja, det er Burkina Faso, ja. Og hun er kvinde, men har en rimelig hardcore attitude. Det må man sige. Ja. Hun bestyrer en mølle, hvor de kværner korn og laver mel. Hun er shia. Nøde samler for en dansk virksomhed, som så laver mikrolån til hende, for at hun kan drive hendes anden lille forretning ved siden af, hvor hun producerer mel. Okay. Og det, er sådan, det var de historier, vi skulle fortælle med denne her store udstilling. Og var det personer og locations, som var planlagt? Alt er lande. Lande var planlagt. Ja. Landsbyerne, vi skulle besøge. Men de personer, jeg har fotograferet, og de kvindehistorier, vi skulle fortælle, det er noget, vi ligesom researchede på og castede, mens vi var derude. Okay. Så vi var cirka en uge i hvert land. Ja. Og hvordan arbejdede du der? Havde du nogen assistent med? Eller? Nej, jeg var alene. Men jeg var alene sammen med en repræsentant for DI, og så blev vi selvfølgelig hentet i samarbejde med en NGO, som kørte os rundt og kendte forholdene. Ja. Men det var mig og Henrik Skram fra Dansk Industri, som byggede historierne op. Ja. Og så havde vi 12 på os. Ja. Ja. Det er 4 seje kvinder, som også samler shia ned. Og hende den højeste, hun var simpelthen så fuld på det her billede. Det er forsiden på vores bog, som hedder Women in Power Business. Ja. Hun producerer nemlig egen ølbrygger. Hun har et lille ølbryggeri. Ja. Ja, så hun havde lavet lidt for meget smagsprøveværk. Lidt prøver, ja. Så hun besvimede, mens vi stod og fotograferede. Okay. Ja, og så rejste hun sig op igen. Og... Ja. Men det var noget at trykke på knappen. Men altså, de her kvinder, hold kæft, hvor har de sat sig sit spor hos mig. Hos dig, ja. Jeg har så meget kærlighed og respekt for især Afrika, vil jeg sige. Jeg har rejst meget i de afrikanske lande, og de er dybt imponerende, kvinderne, og farverige og positive. Og... Ja. Det her det er et billede fra Filippinerne. Jeg laver også stillbilleder til dokumentarfilm, og det her det er fra en dokumentarfilm omkring et drengebørnehjem, som hedder Stairway. Det her, det er en skøn dreng. Han var den dygtigste til matematik i hans klasse, så han laver hans lektier hjemme på væggen. Fedt. Ja. Og igen, en skolepige, som regner. Ja. Smukt. Ja. Og meget flot æstetisk baggrund. Ja. Ja. Bum. Ja. Super. Vi skal have lidt backstage. Vi skal se nogle af de steder, hvor du har været ude og skyde. Ja. Og nu bliver det koldt.
Nu bliver det koldt. Ja. Det er fra den ene yderlighed til den anden. Ja. Her er vi på indlandsisen, ja. Hvor jeg laver dokumentar, stillbilleder til en dokumentarfilm, der hedder Aquarella. Ja. Hvor jeg er på Grønland for første gang, og mit første møde med Grønland, det er at blive fløjet direkte ud på isen. Og møde filmholdet, som allerede står derude. Og så skal jeg i gang med at skyde billeder af is og isflager og små vandfald i op på indlandsisen, som løber, og dokumentere backstage-billeder af filmholdet, der arbejder. Og, ja. Ja. Det er i Venezuela. Venezuela. Det er også for Aquarella, som også var en kæmpe, kæmpe oplevelse. Et filmhold, jeg rejste rundt med i seks forskellige lande, hvor vi fotograferede vandfald, isbjerge, søer. Det er måske også fra den. Ja, det er også derfra. Ja. Ja. Og der står jeg i frottésokker og styrtebad. Og heavy, heavy vind. Ja. Og vi har frottésokker på, for ikke at glide på de her klipper. Ja. Det er lige ved siden af Angel Falls, verdens højeste vandfald. Ja. Og du er glad for, at dit Og jeg har mit Canon-gear med, og sådan en pusseklud, som er fuldstændig sjaskud. Ja. Altså, som ikke dur til noget som helst. Og en lille bitte latterlig redningsvest på, fordi hvis jeg ryger derned, så er jeg væk. Så er der godt. Ja. Men mit Canon-udstyr, det holdt sgu. Det skal vi huske at sige, ikke? Jo. Ja, det har holdt til meget. Okay. Jeg slider over mit udstyr op. Ja, vi kigger ned i din kuffert om lidt. Ja. Lad os lige tage et hurtigt glimt nære her. Også Canon-udstyr i Venezuela. Og Venezuela, ja. Og på toppen af Angel Falls ligger lige i nærheden. Ja. Og der er 40 grader varmt og meget, meget fugtigt. Alt dukker, og man sveder, og jeg bruger briller, og det er dødbesværligt. Det er lidt hektisk. Ja. Ja. Og her sidder jeg med en 300 mm og fotograferer over på et stort vandfald også. Det er også til Aquarella-filmen. Ja. Og det er jo det, der er meget dejligt ved sådan nogle optagelser, hvor man laver stills til en film. Der er filmholdet er i gang, og jeg skal bare være sådan en flue på væggen. Ja. Så det er en meget, meget, meget lækker. Lidt frihed i det. Ja. Ja. Her er jeg oppe og flyver en helikopter ud over Angel Falls. Ja. Og det er efter et godt take ind i en grotte. Ja, under et vandfald. Alle også er blevet lidt våde. Hele holdet. Ja, og Viktor Kosakowski, som er dokumentaristen, altså instruktøren til filmen, er det er ham, jeg sidder sammen med. Ja. Vi er meget våde. Ja. Yes. Og udstyret har det virkelig godt. Der er for mange, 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 mange 100.000 kroner udstyr derinde. Ja. Spændende. Ja. Skal vi prøve at kigge på, hvordan du rejser, når du skal ud og skyde? Ja. Du har taget din kuffert med, hvor du har det, du bruger, eller er det et udpluk af dit udstyr? Det er det, jeg bruger. På mine rejser har jeg ekstra backup hus, eller to huse med. Ja. Men det her, det er ligesom den, jeg rejser med, og den, der aldrig får lov til at forlade mig. Jeg kalder det min femte baby. Din femte baby, ja. Mit femte barn. Det er rigtig tæt på. Ja. Ja. Fordi det er det, jeg har med mig, og det er... jeg har lige fået et nyt hus. Det er DX? Ja, ja, det er det. Mark 3'eren. Yes. Det er spritnyt. Ja. Jeg har slidt de to andre huse op. Jeg er ikke sådan en super teknisk fotograf. Nej. Så jeg nørder ikke så meget rundt i det der. Det skal bare virke. Ja. Og det skal selvfølgelig være gode billedfiler. Mm-hmm. Og høj skal kunne blæses stort op og stå lækkert. Og fotografere under forskellige lysforhold. Det skal det nemlig. Ja. Fordi jeg skyder meget dagslys, og gerne også virkelig mørke steder, uden at sætte lamper på. Ja. Ja. Så og på objektivsiden? Objektivsiden, så har jeg en 70-200 på her, som jeg elsker at bruge, også til portrætter. Ja. Fordi jeg hurtigt kan komme langt fra, have god baggrund, men også komme tæt ind på, uden at komme for tæt på folk. Jeg har brugt den rigtig meget under corona. Ja, corona-optik. Det er min corona-optik, fordi, fordi jeg kan stå langt væk og skyde ude i naturen. Ja.
Så under corona, der reklamerede jeg også med, at man kunne få 20% rabat, da min kalender blev tømt på 4 dage. Hvis man bookede et portræt hos mig ude i naturen med mit corona-objektiv. Ja. Så den holder jeg af, og så har jeg min 24-70'er, som jeg også elsker, og min 85'er. Ja. Ah, dejlig portrætobjektiv, blind 1,2. Yes. Og så har jeg min vidvinkel til, hvis jeg laver interiør. Ja. Og så har jeg min 100 mm. Ja, makro. Makro. Ja. Og som også er meget andet jo, end makrooptik. Ja, som jeg også bruger til portrætter ind imellem. Ja, må jeg forestille. Ja. Så det er ligesom mit faste gear, og så min sunbouncer. Ja. Det er det, jeg rejser med. Ja. Og så har jeg min, min lille pro-lampe med batteri. Ja. 2 gode batterier og et par forskellige hoveder til den. Ja. Og det er sådan en portable set, bare med et lille stativ i, så jeg kan have det hele i min lille bitte bil. Ja. Kamera, stativ? Nej. Nej. Oh, nej. Det gjorde jeg meget gammel af. Ja. Jeg skal kunne bevæge mig. Nej, ja, der er jo også billedstabilitator en del. Det er der. I det objektiv. Ja. Så, du har allerede slidt i hvert fald en et DX op. Fortalt. To. To, ja. To, tror jeg. Ja. Ja, to. Måske 3. Ja. Og så har jeg nogle, et par 5 D'er også liggende. Ja. Som jeg måske snart skal sælge. Ja. Who knows? Ja. Men altså, det er keep it simple. Jeg har også et motto, altså under min byline, der hedder less is more, less, eller simple is beautiful, less is more. Ja. Sådan, og det er også bare altså en solidkåber. Jeg har noget godt gear, ikke? Ja. Yes. Men jeg har ikke så meget, som sikkert mange. Og generelt kan man jo sige, at udstyrsmængden er i hvert fald begrænset i forhold til, da du startede som fotograf. Ja. Og skulle have en Sina, der lå i en kuffert. Sina og Hasselblad og Pentax. Ja. Mange Pentax-huse. Og småbillede havde jeg også. Mm-hmm. Der havde jeg 4 forskellige formater i gamle dage. Yes. Din tiden løber afsted. Ja. Vi skal huske at vende et andet projekt, som du tog fat i, da telefonen holdt op med at ringe. Ja. Og coronaen blev om sig. Hvad var det, du gjorde? Jamen, min kalender den blev tømt ligesom mange andre på 4 dage. Mm. Fuldstændig ryddet, og jeg havde en dejlig booket kalender her i marts måned sidste år. Ja. Og der gik jeg i chok. Altså, så som jeg faktisk aldrig rigtig har prøvet før, vil jeg sige. Jeg blev virkelig forskrækket. Så fandt man ud af alt det her med hjælpepakker, og så fik jeg lidt mere ro på. Så holdt jeg noget dejlig sommerferie, fordi der var ikke rigtig andet at lave. Nej, og det var en god sommer. Ja, men inden jeg holdt sommerferie, det var vist inden, eller var det lige efter, det kan jeg ikke huske. Så faldt jeg over en blomsterkunstner, som hedder Louis Miller, som alle skal prøve at følge på Instagram. Han lavede en tribute til New York, hvor han dekorerede skraldespande og vejarbejder og gadeskilte og så videre med friske blomster. Kæmpe dekorationer i New Yorks pivtomme gader. Så man kunne simpelthen hænge ud af vinduet og bare se lige pludselig sådan en installation vokse op nede fra kloakken. Ja. Ja. Sådan lidt en hyldest til, at livet fortsætter, og naturen tager over, og alt det, man har snakket om med miljøet, og naturen har fået fred her under corona. Ja. Og jeg synes, det var så smukt. Og så tænkte jeg, det vil jeg fandme prøve at lave. Ligesom med porreskoen dengang, jeg så den der tegning. Det vil jeg prøve at lave herinde. Ja. Og så passede det med, at vi skulle til at genåbne for første gang i København. Så ringede jeg til Annette von Einem, som er meget dygtig florist og dygtig teknisk. Og så fik vi tilladelse meget hurtigt i Københavns Kommune til at lave 10 installationer i gadebilledet på nogle skønne forskellige lokationer, hvor vi vidste folk færdedes meget. Og så fik vi sponsoreret 120.000 stilkeblomster af gartnerierne, fordi de havde ligesom heller ikke noget sted at sælge deres blomster. Og så gik vi i gang med at bygge de her installationer og kaldte det Wrapped, Copenhagen Wrapped in Flowers. Ja. Lad os prøve at se nogle af billederne, fordi det blev rigtig flot. Og vi starter ude på Christiania. Ja. Fordi Christiania skulle fandme have en hyldest også. Det skulle det være.
Og der var jo fuldstændig lukket ned dernede med gitre og porte, og Pusher Street var lukket, og alt var lukket. Så vi tog derud, og så lånte vi sådan en Christiania bike, og så lavede vi en dekoration til dem. Ja. Og det var, bare sådan en event, som tog om sig ret hurtigt, både på sociale medier og på... på tv og så videre, og det er inde i Nyhavn, kan I se, ved ankeret. Og alt er frist og dynget med blomster. Og, hvor lang tid brugte I på at stille det op? En dag? Ja, altså fra 5 om morgenen til 12 om midnat. Sådan. Ja. Og så var det installationer, det var meningen, altså folk bare skulle gå rundt og nyde og smile af og glædes ved og... Og det gjorde de, og de blev man fotograferede sig selv op af dem, og taggede os, og taggede Wrapped in Flowers, og det var bare altså en meget, meget smuk, kærlig event. Ja. Og det er en af de ting, som jeg altid har gjort i min 30-årige karriere, det er det der med, hver gang der er lidt stille i min butik, så skal jeg larme. Altså jeg skal gøre noget, jeg skal skabe noget nyt, jeg skal gøre opmærksom på mig selv. Man må ikke være for nære med... Du ved, at bare gå i hi og puppe, når der ikke er noget at lave. Ja. Altså, så må man ud og... Og lave noget larm. Og lave noget larm. Ja. Og sælge. Ja. Fordi, jeg ved godt, der var ikke noget at sælge, nogen at sælge til, men man ville alligevel se mig og huske mit navn og vide, at jeg stadigvæk var... Og det var en glædes ting. Ja. Ja. Men var du også stadigvæk havde i baghovedet, at det... Det betyder også noget for dit brand. Det betyder noget for mit brand, ja. Og det betyder noget for, for mine kunder og mine følgere. Ja. Og, ja. Så helt klart, masser af PR i baghovedet. Ja. Ja. Hvor bevidst er du omkring dine sociale medier? Meget bevidst. Ja. Meget bevidst. Og hvor tit uploader du på Instagram? 3-4 gange om ugen. Ja. Ikke for meget. Jeg laver nogle stories måske hver dag. Men, ja. Og det er ikke, fordi jeg har super mange følgere, men jeg er alligevel sådan en mikro, hvad hedder det? Influencer. Ja. Altså, fordi det giver. Altså, ja. det holder min forretning i live. Ja. Ja. Det er den måde, jeg får kunder på. Ja. Det er ved sociale medier. Sådan. Og netværk, selvfølgelig. Ja. Mund til mund. Ja. Ja, ja. Der er et spørgsmål. Mm-hmm. Ja, tak. Vi har 2 spørgsmål. Mm. Der bliver spurgt ind til, nu har du et DX med. Ja. Om du har kigget på Canons mirrorless, eller om der er en grund til, at du har spejlerflex. Og så bliver der samtidig spurgt, om du kun laver stills og ikke video. Ja, jeg laver lidt video en gang imellem, men jeg er ikke rigtig god nok til det. Så hvis der skal være større produktioner, så har jeg en videomand med. Eller kvinde. Så det laver jeg ikke så meget. Og jeg har ikke kigget ind på mirrorless endnu. Det kan godt være, det kommer. Men jeg er glad for det her gear, jeg har lige nu. Ja. Ja, efter vores snakke her ved det sidste stykke tid, har jeg indtryk af, at det er dit værktøj, du vælger. Og det er det. Du føler ikke så meget med i de teknologiske... Nej, det kan være, at jeg kommer til det nu med Canon, som Canon-ambassadør. Altså gå lidt mere ind i... Ja, altså hvis du for eksempel vil kigge på... en afløser til din 5D, og så vil du nok blive vist en R5'er. Det er det. Eksempelvis. Det er det, og den har jeg allerede, den er jeg allerede blevet introduceret. Ja. Ja. Og det kunne være fedt til, når jeg laver stills til film og sådan noget, fordi eller er ude at skyde store konferencer, eller hvor der skal være stille omkring mig. Ikke? Jo. Så jeg savner det indimellem. Men det er ikke sådan... Det står ikke øverst på min ønskeliste. Nej. Der er egentlig ikke rigtig noget gear, jeg savner lige nu. Nej, vil jeg sige. Det er jo dejligt. Ja. Ja. Stine, jeg ved, at du har snakket en del om kvindelige fotografer, når vi har talt sammen. Ja. Og hvis du skulle her til sidst skulle sige noget omkring, hvis der sidder unge piger derude og siger, at jeg vil godt være fotograf. Ja. Skal de gøre det? Hvad vil din anbefaling være? De skal følge deres drøm. Ja. Og de skal følge deres hjerte, og I skal være flittige, og I skal... bruge albuerne og være gode til at sælge jer selv, altså banke på dørene og blive ved. Dengang jeg gik i lære, der var der jo meget mere det, der hedder lærepladser, og man havde mange elever ad gangen. Mm. Og jeg ved godt, det er sindssygt svært derude i dag at få en læreplads, ja. Men man behøver heller ikke at gå den vej. Altså, man kan også assistere sig op...
have et sidejob ved siden af og øve sig. Tage ud på Fata Morgana, søge ind der, søge nogle legater, fonde. Hvis du skulle nævne sådan et par ting, vigtige ting, som du ligesom har taget med, og tænkt, okay, det skulle jeg have vidst, da jeg startede som fotograf. Hvad kunne du tænke på der? Det spørgsmål er lige blevet stillet, og jeg havde egentlig lidt svært ved at svare på det, fordi jeg synes, at jeg synes ikke, der er noget, jeg skulle have vidst dengang, som jeg ved nu. Altså ja. Sådan andet end, at det kræver flid og ydmyghed og, og hårdt arbejde og lange arbejdsdage ja. Og ikke være for fin til noget som helst. Heller ikke lave kaffe og køre ærner ja. Og stå i baggrunden som 10. assistent. Det er og nysgerrighed. Ja. Blive ved med at være nysgerrig og, og så have empati. Altså, hvornår skal man gøre opmærksom på sig selv, og hvornår skal man lige træde tilbage, hvis man er på et sæt og assisterer ja. Og med for første gang. Og, ja. Ja. Og så skal de have lidt det drive, som du også og har. Og så et drive og ja. En passion. Altså, hvis man virkelig vil være fotograf, så kræver det jo benhårdt ja. Arbejde. Og man skal jo være, man skal have mange kasketter på. Ikke? Mm-hmm. Det er jo både salgsdelen, det er økonomien, det er det visuelle, det er, men selve det at være en dygtig fotograf er måske kun 50% af det for at kunne overleve i dag. Ja. Ja. Der er alle de forretningsmæssige ting. Der er forretningsmæssige ting, og brandingen og markedsføringen ja. Er. Ja. Ja. Og jeg er jo ikke en stor virksomhed, hvor jeg har mange ansat. Jeg er jo bare mig. Ja. Ja. Stine, det har været super hyggeligt at have dig inde. Hvad sker der her i den nærmeste fremtid? Har du noget at lave? Jeg har masser at lave. Ja. Jeg har skide travlt og har virkelig, virkelig fede opgaver. Og jeg skal lave både Tivoli Friheden og Tivoli København i ja. År med mine blomster. Ja. Jeg skal lave en stor botanisk fotoudstilling inde i Tivoli. Hvor vi skal dekorere alle Tivolis ikoniske figurer af gardere og vagterne og pjerret og så videre med botanik. Fantastisk. Og så skal vi lave kæmpe billeder, der skal hænge derinde i august og september. Og så laver jeg masser af portrætter. Og, så bogen er fyldt op, og bogen er sådan nogenlunde fyldt op. Ja. Den skal heller ikke være for fyldt op. Nej. Jeg vil også gerne slappe lidt af. Simpelthen. Ja. Godt. Mm-hmm. Med det i ord, tusind tak, fordi du kom i dag, og tak, fordi I kiggede med derude. Tak til Canon, fordi I har været med til at arrangere det her. Og hold øje med Gøggers udsendelser her fremover. Vi er der både på Facebook og på YouTube, og vi lægger løbende op, når der kommer nye events. Husk at signe op til vores nyhedsbrev. Husk at like og abonnere på vores YouTube-kanal. Og så pas godt på jer selv derude, hedder det. Og tak, fordi I kiggede med. Hej.